Hej, mit navn er Chris. Velkommen til Ocean Dives YouTube-kanal. Det er fedt at se dig. Nu skal du høre en gang. Vi får så mange spørgsmål omkring, hvad for noget udstyr du skal købe, så vi har tænkt os at lave en ganske kort introduktionsvideo i dag. Det er den, du ser her også. Hvor at vi remser op i prioriteret rækkefølge de ting, vi synes, du skal købe. Og husk, at det er vores take på, hvad for en prioriteret rækkefølge de skal komme i, så der er garanteret nogle andre, der tænker noget andet. Nu skal du høre en gang. Prioriteret rækkefølge de ting, du skal købe. En maske og en snorkel. Du skal selvfølgelig købe en maske og en snorkel som noget af det første, fordi det er jo hele fundamentet for, at du kan se noget under vand. Så er der finder som nummer to. Finder, fordi det giver noget fremdrift. Og jeg vil egentlig våge den påstand og sige, at det er klart federe at købe maske, snorkel og finder i et sæt, men du kan altid vælge, om de to ting skal være adskilt eller ej. Men det er klart federe at snorkle, når du finder den på, for det giver dig noget fremdrift, og det giver dig noget stabilitet i vandet. Så kommer der et lidt bud ind for sidelinjen her. Det er, at det næste, du skal købe, det er en dykkercomputer. Og grunden til, at vi siger, at dykkercomputeren ret tæt på masker og snorkel, det er fordi, at det er fedt, at du ved, hvor du er henne, når du er ude at dykke, både herhjemme, men også ude i den store verden. For det er jo ikke altid sikkert, at den divemaster, du bliver koblet på, er en god divemaster, eller en sikker divemaster, eller en påpasselig divemaster. Og det kan jo sagtens være, at han tænker, at han har lyst til at se noget på 30 meter, hvor du er certificeret til 18, og du ved ikke nødvendigvis, hvor du er, hvis ikke at du selv har den egen dykkercomputer på. Så en dykkercomputer er et sindssygt godt stykke værktøj. Så kommer regulatorsæt, sådan umiddelbart, og regulatorsæt er nummer 4. Hvorfor et regulatorsæt? Jamen det er jo fordi, det er fedt, at du ved, at det regulatorsæt, du dykker rundt med lige nu, det er dit eget, det der selv har brugt det sidst. Du ved, at der er taget hånd om servicen på det, og du ved, at det fungerer perfekt. Og det er jo bare en god fornemmelse, når man ligger og dykker rundt nede på en 18, 20, 30 meter, eller hvor man nu befinder sig henad. Våddragt som nummer 5. Din egen dragt er rar at have. Jeg har taget den før BCD'en som nummer 6, og jeg har taget våddragten som nummer 5, fordi at det er sådan en ting, som det er sgu bare fedt at have sin egen våddragt, fordi så ved du, hvem der sidst har tisset den her våddragt, fordi som jeg har sagt i en af de andre videoer, der findes dem, der lyver om, de ikke tisser i våddragten, så finder alle os andre, som siger med stolthedstemme, at i dag der har jeg tisset min våddragt, og det kunne du sikkert godt lugte. Spøg til side, det er rart at have sin egen våddragt, så man ved, hvordan den ligesom har været taget hånd om. Så det var nummer 5 eller nummer 6. Næste led der, det var BCD. Jeg har skubbet BCD'en efter der, og det er fordi, at langt stykke hen ad vejen, så kan man næsten altid klare sig med en BCD. Og det betyder sgu ikke så meget, om du lige får en small eller en medium, hvis du ligger midt imellem de to størrelser. Det betyder selvfølgelig noget, hvis du er en ekstra small og får en ekstra large. Men et langt stykke hen ad vejen, så kan du slippe afsted med rimelig meget, hvor at den måske godt kan være lidt mere flosset i kanten, end den burde være, men at den stadigvæk fungerer fint nok. Og det er måske en af de ting, man godt kunne skubbe lidt længere ned på listen. Og så taget som nummer 7 flasker og bly, og som nummer 8 har jeg så taget tørdragten. Og det er fordi, jeg tænker, at flasker og bly er en af de ting, som mange vælger at skubbe. Og det er jo selvfølgelig fordi, hvis man bor i lejlighed, og man skal ligge og slæbe på flasker og bly frem og tilbage hele tiden til dykkerstederne, så tager det jo noget tid, det er besværligt, det er pisseirriterende på godt dansk, ikke? Så flasker og bly er sådan noget, man jo i øvrigt, hvis man dykker herhjemme, kan lege i klubben eller lege i de dykkercenter, sådan en butik som vores herinde. Og hvis du primært dykker i udlandet, jamen, så er det jo sådan noget, du altid leger, når du er med på en dykkertur i udlandet. Så flasker bly dernede. Og som nummer 8 har jeg så taget tørdragten. Og tørdragten kommer der, fordi at der er ikke nogen grund til, synes jeg i hvert fald, at købe en tørdragt lige umiddelbart, medmindre du har alt det andet udstyr i forvejen. Så og en tørdragt er jo, jeg vil sige, den meste dykker hjemme med. Det kan jo godt være, at du rejser med den også. Men den er selvfølgelig et sindssygt godt stykke dykkerværktøj til at dykke hjemme med, fordi det er selvfølgelig federe at holde varmen i tørdragten, der er en våddragt, og det forlænger din sæson, og vi har en video omkring, hvad for en tørdragt du skal vælge. Nå, formålet med den her liste mellem 1 til 8, det er en prioriteret rækkefølge, som vi synes, den skal være, i forhold til, hvad for noget udstyr du skal købe. Og det, der sker nu, det er, at vi simpelthen laver 8 forskellige kapitler omkring det her udstyr. Ganske kort, hvor vi ganske kort siger, jamen, du skal vælge den eller den, eller det her, det er dine muligheder inden for det her. Så vi kører simpelthen efter en simpel formel, der hedder, hvorfor skal du vælge det her sæt udstyr? Og hvilken af de muligheder, du så har, er sådan set den, der passer bedst til det miljø, du dykker i. Og hvis du sidder derude lige nu og tænker, at det er sgu egentlig noget, jeg godt kan bruge til noget, så husk at abonnere på vores YouTube-kanal, fordi over det næste stykke tid, de næste par måneder, der kommer de her 8 kapitler og kommer til at lægge ind på vores YouTube-kanal. Har du spørgsmål til noget, så er du som altid velkommen i butikken, på nettet eller på anden måde at tage fat i os. Vi glæder os til at se dig. Hej.